Vi har lige været til vores årlige sommerfest her hos Marcellesborg og har oplevet Sonny, som er den vildeste nogensinde. Der er ingen, der forstår, hvordan han gør det. Det var mega fedt. Vi elsker det, og vi elsker ham. Sonny, one love. Okay, se, så jeg kan tage et bogstav gang, og så hacke mig ind. Prøv at tænk på. Prøv at tænk på hele ordet, okay? Vi har lige set Sonny Kakars show. Du har aldrig med for en kæft imponerende mand. Ja. Helt vildt. Altså jeg vil sige, man skal virkelig se det, før man tror det. Men det der med at manipulere med folk, det var det, han trak bukserne af mig, hvis man kan sige. Det er lidt som om, man kan læse ens tanker ved bare kropssprog, ikke? Og kropsføling. Helt vildt. Ja, og jeg vil sige, man tænker det der med, at han kan ikke narre mig, men altså... Han kan han så godt alligevel. Han kan narre hvem som helst. For første gang, Annette, hvem tænker du på? Hvad siger du? Hvad siger du? Barack Obama? Hvad siger du? Så skal også Barack Obama på simpelthen ved... Hey, danskere, stille og roligt. Når jeg så optræder for jer, jeg håber at ses på Facebook og LinkedIn og alle de dejlige ting. Ja, vi ses.